Vi sidder her med Philip fra Strandskolen. Philip, vi vandt i dag 3-0 over skolen ved Sundet. Og det er din allerførste kamp i skoleturneringen. Hvordan kan det være? I starten af året, der fik jeg også at vide af vores træner, som hedder Patrick. Han ville gerne have mig med, men jeg ved ikke, jeg spiller i Brøndby, og vi fik at vide, at vi skulle til en turnering i Madrid. Så var jeg lidt bange for at blive skadet til de opfølgende kampe, der var her. Så jeg takkede nej. Men så løb jeg så også ind i en skade, og så følte jeg nok heller ikke, at jeg var fysisk klar endnu. Ja. Hvordan kunne det så være lige pludselig, du er kommet med? Det var Mathias og Nick, som der hævde mig ud fra klassen. Og så spurgte de, om jeg ikke havde lyst til at være med, fordi de gerne ville stille med bedst muligt hold. Ja. Hvordan var det, at det var dem, der kom og spurgte dig? Jo, det var fedt. Ja. Det var stolt. Ja, okay. Nu skal du spille semifinal. Hvad har du af tanker om det? Jeg tror, det bliver en hård kamp. Og især nu, hvor Mathias ikke er med, fordi han fik rødt kort. Men jeg håber selvfølgelig, at jeg starter endnu. Ja. Jamen, tak skal du have, og held og lykke. Mange tak.